Sankt Georgskilderne besøger normalt plejecenteret Otello hver måned, hvor der bliver budt op til dans. Men det har ikke været muligt siden marts måned på grund af coronarestriktionerne. Det er jo sådan, at vi normalt danser hernede den første onsdag i hver måned, har lidt levende musik med. Vi har vores dansetorv, vi synger. Men hos Sankt Georgskilderne synes man, at det nu var tid til at besøge igen, men dog på en alternativ måde. I dag har vi købt masser af juleslik. Det er alt sammen noget, der er indpakket, så det er meget delsomt. Også personalet er der tænkt på. Vi har også lavet en kurv til personalet med lidt godter i til dem, fordi er der nogen, der er hverdagens helte, så er det virkelig dem, der passer på. Det må være frygteligt at ligesom have den der følelse af, vi må ikke komme ud, vi kan ikke rigtig noget, vi må ikke blande os. Så de skulle også have en lille fortjeneste i dag. Og de søde sager i kurvene bliver også taget godt imod. Kan vi på den her måde være med til at gøre livet bare en enkelt dag lidt gladere og lysere, så vil vi jo gerne det. Og hos Sankt Georgskilderne er det en glæde at kunne gøre en forskel. Jeg synes, det har været dejligt. Altså, nu har vi været 6 fra vores udvalg her, og jamen, vi har jo hygget os. Vi har den der følelse af, at du er alligevel med til at gøre en lille forskel. Den er ikke ret stor, men den er der.